Vi vil rigtig gerne lige vise, hvordan man tilbereder de her grøntsager hjemme, hvor nemt det egentlig er med at gøre. Men nu har vi vores rødbeder, som er med solbær, eddike og lakrids. Så skal man passe på, hvis man har hvid skjort på. Min favoritting at varme dem i, det er faktisk smør. Jeg synes, det giver en dejlig smag. Og så igen, det varme, så vi lige får kogt den her koncentrat af smag ind og får lov at glasere rundt om grøntsagerne, så de bliver smukke, blanke og super velsmagende. Og med rødbederne her, der har jeg taget en butter, der er bagt sprød. Så topper vi den med de glaserede rødbeder. Så har vi vores fuldfede ryres, røget over i det fynske, ristede hasselnødder, som vi lige drysser med. Estragon, og den har den der dejlige, lidt lakridset smag. Vi kan lige tage en lille smule af glasen fra gryden, som ligger hernede, og bliver sådan dejlig fin og tyk. Så kan man lige tegne lidt med den. Du kan finde opskrifterne på meyers.dk, og du kan finde de nye sous vide grøntsagerne i køledisken hos Irma.